Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Velkommen til en lille gennemgang af forlængerbord og kvilleborde til Pfaff og Husqvarna Vikings symaskiner. Vi har på vores symaskiner et fint arbejdsbord, men en gang imellem er det rart med lidt mere albueplads. Og så har man mulighed for at få et forlængerbord eller et kvillebord. Forskellen på kvillebord og forlængerbord, det er simpelthen størrelsen. Hvis vi starter her med kvillebordet, som jeg har sat på denne her Sapphire 85 fra Husqvarna, så er et kvillebord det, som jeg kalder for en familiepizza. Det er kæmpestort, og det er kassen også, man får det i. Det er et plexiglasbord, som er super godt afrundet i alle kanter. Det er hævet med ben, der er justerbar, og det bliver simpelthen skubbet ind over din friarm, når du har taget din tilbehørsæske af. Du får et kæmpestort råderum til, når du skal sidde og kvilte, så det hjælper dine arme og dine skulder i at holde det, man sidder og kvilter her. Så er der en fin skala med centimeter og inch herpå, så man har noget at styre efter. Og generelt giver det simpelthen bare en ensartet arbejdsflade til, når du skal kvilte store projekter. Det er kvildebordet. Det findes til Husqvarna Viking fra Opal-serien, Safir-serien op i Topaz og Epic-serien. Så super dejligt kvildebord. Findes selvfølgelig også til Pfaff, til Expression-serien og Icon-serien. Forlængerbord. Forlængerbord er lidt mindre. De er typisk lavet i det samme materiale, som symaskinen er lavet i. Her har vi sat et forlængerbord med en justerbar skyder på. Den her skal lige have ordentligt fat. Her har man mulighed for at lave noget at styre efter, hvis man skal sy gardiner eller andet, hvor man har brug for at have et styr. Men det her giver altså også bare til almindelig syning og tøjsyning en dejlig stor arbejdsflade, hvor vi har et fantastisk flow herhen op til friarmen. Tilbehørsæsken er også afmonteret, inden man sætter forlængerbordet på. Det findes i Pfaff-regi helt fra Passport-serien over i Ambition-serien, og her i Expression og op til Icon. Og i Husqvarna fås det fra Opal-serien, Safir-serien og op til Epic. Så en rigtig god mulighed for at udvide sin arbejdsflade på sin lækre symaskine. Skulle du være i tvivl om, der er et forlængerbord, der passer præcis til din maskine, så skriv til os hos Stoffersy. Så kan vi hjælpe dig med at finde frem til det rigtige forlængerbord.